Lisa? Hvor er hun? Nana? Er hun oppe på samme fjol til det, eller hvad? Basal er det. Jeg ved ikke, hvor hun er. Basal er det. Hun er ikke deroppe. Så jeg vil skide på, hvem hun er sammen med for helvede, ikke? Jeg skal bare have fat i hende nu. Hvor er hun? Olivers forældre er ude at rejse. Det kan være, hun er taget derhjem med ham. Og hvor er det? Adressen, Lisa. Ja? Ja, det er mig. Hvordan tager jeg ham Oliver hjem til hans forældres hus? Er du sikker? Ja, jeg har lige snakket med Lisa. Jeg henter hende nu. Er du sikker? Er du sikker på, at... Selvfølgelig er jeg sikker. Jeg har lige snakket med Lisa, for fanden, ikke? Jeg henter hende nu, okay? Tag det nu roligt, skat, ikke? Okay. Hey! Du kan godt kalde på hende, og det skal være nu. Hvad snakker du om? Hallo? Hold op med at spille dog. Nala! Nana er ikke her, mand. Nala! Hallo? Hallo? Nana er ikke her. Prøv at høre. Lad være. Ved du godt? Oliver! Sagde hun ikke, hva'? Undskyld. Vend lidt, vend lidt. Hvad så? Thijs? Hva? Er politiet der stadig? Jeg skal nok finde ud af det, okay? Hvad sker der? Hvad finder de ud af? Jeg må vente om at vende om. Åh nej, nu kommer faren sgu. Kom forbi, jeg vil vide, hvad der sker. Er det min datter, det er Helen? Helle? Er det det? Er det min datter? Thijs, du kan ikke være her nu. Er det min datter? Er det min datter? Er det min datter, det er Helle? Er det det? Hvad hedder det varme chaufføren?
Hej. De er sikre på, det er ham, ikke? Jeg ved ikke noget, Vagn. Han ryger sikkert i Vester. Du siger bare til, hvis jeg skal ordne noget, ikke? Hvad snakker du? Når han får en eller anden latterlig lille dom, ikke? Så jeg vil bare gerne hjælpe. Skulle det være nogen hjælp? Nej, men jeg tænkte bare... Hvad tænkte du, at vi skulle sende et tæskehold ud med nogle vandrør og smadre hans knæskaller, eller er det det? Ja. Hun er død. Wow. Kan du ikke fatte det? Lad vi amerikanerne lande fly med CIA-fanger på Grønland. Prøv lige at høre. Det er ikke mig, I skal lege hemmelig herreklub overfor. Finder de flyvninger sted? Det kan vi ikke sige med sikkerhed. Hvad skal det betyde? Det skal betyde, at ifølge vores aftale med USA har vi ikke ret til at tjekke amerikanske fly på Thulebasen. Men er det ikke en aftale, der stammer tilbage fra Bushes tid? Så er det jo noget, der burde være ophørt for længst. CIA er en stat i staten. Det er svært at tage beføjelser fra nogen, når de først har fået dem. Hvad siger Washington? Er den amerikanske ambassadør kigget forbi Udenrigsministeriet i dag? Godt. Vil du lade det gå videre, at Danmark, deres allierede i adskillige krige, forventer en forklaring? Ja. Jeg ser ikke nogen grund til at skade vores i øvrigt gode forhold til USA. Hvad med vores i øvrigt gode forhold til Grønland? Nu er Grønland ikke vores primære bekymring lige nu. Nu er jeg tilfældigvis resortminister for Grønland. Og jeg tillader mig at være en lille smule bekymret over den mangel på sammenhæng i vores politik, som det her kunne give indtryk af i pressen. Vi giver dem selvstyr med den ene hånd, og så handler vi hen over hovedet på dem, når det virkelig gælder. Ja. Hvem køber os tid i pressen, til vi finder noget konkret? Vi gemmer mig indtil videre. Ja. Er det ikke mest naturligt, det er forsvarsministeren, eftersom det er hans ministerium, der har lækket det? Nu arbejder der jo en masse mennesker på Thulebasen. Det behøver ikke være vores personel. Og forsvaret er ikke bange for at møde pressen, hvis det er det, du tror, Troels. Nej, det har jeg heller ikke antydet, Hans Christian. Fint. Hans Christian går på i aften. Godt. Vi betvivler billedernes ægthed og forholder os afventende. Nej, vi undersøger billedernes ægthed og tager sagen meget alvorligt. Forsvarsminister Hans Christian Thorsen, god aften. God aften. Hvordan kan de her landinger finde sted på dansk territorium? Jeg tror lige, vi skal tage det lidt roligt. Danmark og USA har jo haft gode og nære relationer til hinanden i mange, mange år. Og jeg kan absolut ikke se nogen grund til, at de lige pludselig skulle ønske at overtræde internationale regler på dansk territorium. Kom, så går vi til området. Men du må da indrømme, at billederne af de orange fangedragter, de leder tankerne hen på de amerikanske Guantanamo-fanger. For det første er Guantanamo nu under lukning. For det andet så ser jeg nogle mænd i orange fangedragter på de her billeder. Ikke? Det er de samme dragter, som tusindvis af kriminelle i det amerikanske straffesystem også bærer. Hvem er det så, der kan sige, at lige netop de her fanger er ulovlige? Kan du svare mig på det? Så du ser altså ingen grund til at fortsætte yderligere? Jo, jo. Vi undersøger selvfølgelig sagen nærmere og tager den alvorligt. Men jeg tror faktisk ikke, vi kan komme det nærmere lige nu.